Okay, shoot it. Det havde jeg ikke lige regnet med. Nej, det havde jeg heller ikke. Kan du huske den der sommer, hvor Chris han blev stukket af en bi herude? Hans ansigt, det er den der vips eller bi eller hvad fanden det var, der bare kommer flyvende ind mod hans øje. Det er fandme sjovt. Det er faktisk synd for ham. Ja, det er måske nok ret i. Men det er stadig sjovt. Er du okay? Ja. Jeg bliver nok også nødt til at smutte ham lidt. Der er ikke noget galt. Fik det bare lidt mærkeligt lige pludselig. Jeg ved ikke, om det var en god idé. Måske. Hvorfor egentlig ikke? Men det er vi jo ikke sammen længere. Altså, jeg er bare bange for, at det vil gå galt igen. Og sådan, at vi skal ende med at stå her igen og igen. Undskyld. Du har ret. Det kan jeg da godt se. Til at smutte nu.